Hej, mit navn er Christine. Jeg arbejder til daglig som lingeriststylist i Wonderwear Næstved City. Til daglig oplever vi, at rigtig mange kvinder kommer ind med en forkert BH-størrelse. Så derfor er det rigtig vigtigt at få en BH-fitting. Og jeg vil her vise jer, hvordan en fitting foregår. Her har vi Sara. Sara er et rigtig godt eksempel på en kvinde, der kommer ind med en mindre barm og en forkert BH-størrelse. Den forkerte BH-størrelse ser vi blandt andet ved, at stropperne glider nemt ned. Derudover så er omkredsen alt for løs. Der kan næsten være en hel Sara herinde imellem. Derudover der ser vi, at skålene er meget løs her. Markien den er alt for lav, så den kommer ikke ind og støtter godt op om Saras barm. Og hvis man strammer Saras omkreds ind, som den rigtig skulle have siddet, så vil den også blive for lille i skålen her. Og så vil der komme et dobbelt bryst. Så vi skal have fundet en ordentlig BH til Sara nu, med en mindre omkreds og en større skål. Og sådan en har jeg til dig. Her har vi en Mary Jo BH. Den har en høj markise, som der gør, at den kommer ind og støtter op om Saras barm. Den BH, hun har på nu, er meget lav, så det gør, at brystet det kan faktisk skubbe ud under. Så den skal du lige prøve. Meget fint. I Wonderwear har vi 80 forskellige brands i vores 30 butikker fordelt over hele landet. Det gør, at vi har en rigtig god mulighed for at ekspedere kunden netop hendes behov. Den facon, jeg har givet Sara her, det er en balkonettet facon, og det vil sige, at den har en høj markise, der går ind og støtter godt op om Saras bryst, og der gør, at brystet ikke svøber ned her. Det er rigtig vigtigt, når man tager en BH på, at man tager den på ordentligt, og det vil Sara lige illustrere. Det Sara hun simpelthen gør, det er, at hun tager brystet op, så det hviler over bøjlen, og ikke at bøjlen hviler på brystet. Så nu kan man se, at bøjlen kommer ud for hele Saras bryst med, og det slutter meget fint indtil her. Så kan vi se, at hele omkredsen sidder vandret, og den er tilpas stram til Sara, så den kan løfte hendes barm. Hvordan har du det i den? Rigtig godt. Husk, at ingen kvinder er ens. Derfor er det vigtigt, at du kommer ind til en personlig fitting i Wonderwear. Så vi glæder os rigtig meget til at se dig. Vi ses.